sang, fællesskab og et helt særligt rum for gravide og nye mødre. Det var sådan ligesom ens frirum, når man kom derned om mandagen, og jeg har været med alle gangene. Altså der var ikke nogen gange, hvor jeg ikke, fordi altså jeg gjorde alt for at det kunne lade sig gøre at komme, fordi det var så vigtigt for mig at komme derned og blive tanket op. Det er noget af det mest meningsfyldte, jeg nogensinde har lavet. Sange med mødre er et korforløb for mødre, hvor graviditeten eller det at blive mor er svært. At kulturen kan give et sprog, altså det er jo et følelsessprog, når vi synger sammen. Og det er jo også derfor, at den kan gå ind og også påvirke den mentale trivsel, fordi vi i virkeligheden taler med vores følelser, når vi synger sammen. Hoppe, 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 hoppe. Jeg hedder Mika. Jeg er mor til 2 drenge, en på 3 og en på 1,5. En af dem, der tidligere har sunget med, er Mika Idorn. Det var svært på en helt anden måde, end jeg havde forestillet mig. Altså jeg havde troet, jeg vidste godt, at det bliver hårdt, fordi man ikke kommer til at sove om natten og sådan noget. Men de ting, man stod i følelsesmæssigt, var også virkelig hårdt. Derfor kom hun med rundt om klaveret hos Christine Høj Christensen. Så jeg opdagede rent fysisk, at sangen kunne få mig i ro på en måde, som jeg ikke selv kunne. Altså det er sådan sang på en eller anden måde, sådan en energiudladning, hvor man kan få afløb for noget, fandt jeg ud af. Og det kunne man jo så også i det rum. Jordmor Marie Askov har også bemærket, at konceptet kan noget. Jeg tror, det giver nogle mestringsstrategier mest af alt. Altså, det giver et sted at gå hen selvfølgelig og mødes om flyledet. Hun har været med på sidelinjen og undersøgt, hvordan sange med mødre virker for deltagerne. Vi har jo kigget på, at det skulle øge psykisk trivsel, ikke? Også, at det skulle forebygge efterfødselsreaktioner. Og det tænker jeg også, det gør. Men på den korte bane, der har det mest af alt givet en hel masse sådan empowerment, en masse ro og en masse konkret, brugbare, sådan fødselsmæssige væren i rummet her på en anden måde. Væren i kroppen på en anden måde. Mika Idorn er helt enig. Ja, det var helt enestående. Altså, det har gjort en kæmpe stor forskel for mig. Forløbet varer 12 gange af en times varighed.